Charles Darwin beskrev det som det mest bemærkelsesværdige rev i Vestindien. Koralrevet ved Belize i Mellemamerika er det største såkaldte barriererevssystem på den nordlige halvkugle. Revet er på FN-organisationen UNESCO's verdensarvsliste og har i mange år været anset som truet, ligesom med resten af verdens koralrev. Står det til UNESCO, er det ikke længere tilfældet. Sidste år indførte regeringen i Belize et permanent stop for boring efter olie i og omkring koralrevet. Og det er nu årsagen til, at koralrevet ikke længere listes som truet. Læs også, koralrev bliver syge af plastik, det er en rigtig, rigtig god nyhed. Korallerne er jo i forvejen presset af blandt andet global opvarmning. Så det faktum, at revet ikke længere bliver truet af olieaktiviteter, er virkelig godt nyt, siger biologer og generalsekretær for WWF i Danmark, Bo Øksnebjerg. Klimaforandringer truer stadig, men selvom olieaktiviteterne er stoppet, bliver koralrevene stadig påvirket af blandet andet plastik, som har vist sig at gøre dem syge. Og så selvfølgelig klimaforandringerne, som påvirker på flere måder. Belize barriererev og koralrevet i Belize er det største barriererevssystem på den nordlige halvkugle. Revet udgør en 300 km lang strækning af et længere barriererevssystem kaldet det mesoamerikanske barriererev. Siden 1996 har Belize barriererev været på UNESCO's verdensarvsliste. I 2009 blev Belize koralrev listet som truet på grund af skaderne fra olieaktiviteter. I juni 2018 blev revet sløjfet fra listen igen. I Belize lever over halvdelen af befolkningen af koralrevet. De får deres mad derfra, og deres indtægter er afhængige af det. Den her liste, som UNESCO har lavet, omfatter konkrete trusler. I det her tilfælde er det olieboardinger. Men alle de andre problemer er der selvfølgelig stadig, siger Bo Øksnebjerg. Læs også, trods UNESCO-kritik, Great Barrier Reef bliver ikke listet som truet. Korallerne er enormt sensitive overfor temperaturstigninger i vandet, og så har de brug for sollys, hvilket bliver et problem, når havene stiger, fortsætter han. Når mængden af CO2 i atmosfæren stiger, ender havene med at optage en stor del af gassen, og det ødelægger også korallerne. Det skyldes, at der dannes kulsyre i vandet, hvilket får pH-værdien til at falde. Vandet bliver med andre ord mere surt. Læs også, blomstrende bjergtoppe, antallet af plantearter vokser hastigt på tinderne, det sure vand er med til at opløse kalken i skeletterne på korallerne. Og fordi den globale opvarmning sker meget hurtigt, kan korallerne ikke nå at tilpasse sig de nye forhold. Mennesker er afhængige af korallerne, hvis koralrevene ender med at dø, forsvinder der også en masse fisk. I den sidste ende går det ud over levebrødet for de mennesker, der er afhængige af koralrevene. Læs også, ulovlig handel med skildpadder eksploderer. I Belize lever over halvdelen af befolkningen af koralrevet. De får deres mad derfra, og deres indtægter er afhængige af det, siger Bo Øksnebjerg. Så det siger jo en del om, hvorfor de i Belize netop har taget den her beslutning. Jeg håber, det bliver en anledning til, at andre lande også kigger på revene, fortsætter han.